14-årig skal man allerede vælge fag. Man kan vælge mellem UB og UBA. Man ender sgu alligevel som en bistandssag. Hvorfor fanden skal man egentlig have 13 tal i dansk? Og kunne data lære matematik og tysk og fransk, så får man aldrig brug for en. Nej, det gør man ikke. De skulle hellere til at lære også bedre og det. Man skal på et socialt kontor, når man er blevet voksen, når man er blevet stor. Den rare sagsbehandler vil spørge, hvad du vil. Om du kan feje gader, om du kan rense sild, om du kan gå på hænder, om du kan klippe for. Ja, det er helt utroligt, hvad man året slår. Ned på krematoriet, det kan man med det samme få en stilling til sin død. Hvis man er fyr og flamme, man kan blive babysitter, blive hud og papir. Man kan rydde sne om vinter, hvis det ellers sker. De unge i Danmark drikker øl og ryger hash. Måske fordi de ikke kan få en lagerplads. I virkeligheden kan de ikke bruges til en skid. Som unge i dag er maldet overflødigt individ. For hvem vil plukke frugt med en plukker? Hvem vil være pølsemand, pilgrim eller brændehugger? Gider man dog havde været direktørens rige søn. Andre bare blev født til en levedygtig løn. På de unge i Danmark bliver spænket og sparet på. Kræfter bliver betragtet som en udsalgsvare. Vi bliver købt, vi bliver solgt som rækker i systemet. Vi er alt for gode af os, det er det, der er problemet. Det lader ikke til, at nogen kan fatte. Vi er leder kede af og pushe over at natte. Vi må hælde, vi må stjæle for at dække vores behov. Hvis jeg var dansk politiker, så vil jeg være flov. Hvis jeg var dansk politiker, så vil jeg være flov. Hvis jeg var dansk politiker, så vil jeg være flov. Jeg ville være flov. Hvis jeg var dansk politiker, så vil jeg være flov. Hvis jeg var dansk politiker, så vil jeg være flov. Hvis jeg var dansk politiker, så vil jeg være flov. Hvis jeg var dansk politiker, så vil jeg være flov.